bakterien, der findes i yoghurt, er den samme bakterie, der findes i kvinders lægemsdel. Oh my lord, the Christian. Jeg har en fin ven på besøg. Bare træd ind, Oscar. Hvad så, bro? Hov, venlig. Nå, det kan du godt lide. Skal du lige have en til, Seneca? Her er lige en for det gode helbred. Hvis du undrer dig over, hvem der pruttede, så var det altså mig. Hvad satan, tager du nu al æren fra mig? Lægger du op til en pruttekonkurrence, knægt? Yeah. Det var måske også et varmt forslag. Hvad med at vise, om der kan lyde mest som et dyr? Sejt. Vi er da godt nok seje, Oscar. Lav lige en sexet transition over til næste person. Jeg vil gerne præsentere jer for Neons Blok, som har en rigtig god humor. Sort humor. Friday, yeah. Yeah, it's Friday, bitches. We're gonna party, yeah. We're gonna party, my nigga. My motherfucking nigga. Fortæl os en sjov joke, bro. Kender I den, når alle lyver over for en, men jeg har gennemskuet det? Det er sjovt, fordi det ikke engang er et skur, han går igennem. Nu spørger I sikkert, hvem er ham her Neons Blok egentlig? Jo, ser du, for på hans blok kan man nemlig blive dagens nære. Fortæl os om noget vand i dag, bro. Dagens nære blev Karina Homonella Sasuski. Homo, hvad for noget? Hvad så, bro? Hvad er der galt? Ej, der er toiletpapir. Bro, for helvede. Jeg har en hel toiletrulle her. Bare buk dig forover. Vi er ved at grine, end vi er ved at sort. Nej, fortæl os endelig. Jeg kan lave camouflage. Fuldstændig camouflage. Bum, så er jeg væk. Ej, for søren, det er jo magi. Laver du ikke lige en sexet transition over til næste person, bro? Stå frem, Jens. Hvad fanden rager det dig, hvad en eller anden idiot har at sige? Du lyder lidt muggen i dag, Jens. Er det fordi, mit show stinker? Ja. Det kan måske godt være, at jeg er lidt antaber. Og jeg er der bagud i kameraet, I de eneste venner, jeg har. Kunne du ellers lave noget interessant i dag, Jens? Kunne du ikke være fuldstændig ligeglad? Bare et lille hint på, hvad dit liv går ud på. Jeg sidder og drikker tis. Jeg håber, I har lært lidt mere af mig. Vi har lært, at du drikker tis og hader mit show. I hvert fald med kamera, jeg ikke lige lagt til den der risvatter. Har du ikke en bums i ansigtet? Det begynder at blive for meget for mig. Er det en bort, jeg kan se? Åh, oh, for fanden! Satan, Jens! Nu kommer jeg satme efter dig.